virkelighedsfordobleren. I køkkenet står der en opvask og venter og vokser sig større, som trækker den renter. Det meste, det kom vist i går kl. 18, men stakken har vokset sig større i løbet af natten, som havde en hårde spist kæmpe menu fra midnat og lige til dagningens gry. Hvem har dog forbrugt mine 11 kopper, tallerkener i stabler? Hvem er det, der propper bestik ned i gryder og sovs rundt i potter? Er det mon gespenster og glupske robotter? Ja, de har sgu festet i nat i mit hjem. Og nu kan jeg så rydde op efter dem. Jeg graver mig ned gennem bunken i vasken og kæmper med børsten til vandstrålens plasken og skyller de daggamle klatter og krummer af flader og kanter, imens jeg brummer. Gid alle service gespenster må fly til opvask igen i en helt anden by. Så bliver der en plads til, at opvaskebaljen kan fyldes med vand som et led i bataljen. Til venstre af stakken, til højre stativet, og så er jeg klar til at kæmpe for livet. Stafylo og kolibakterier bort, at skrubbe jer væk af min opvaskesport. Nu går det af baljen fra venstre med højre, roterer med børsten, jeg kan ikke tøjre min hævngærighed mod servicekrapyler. Det tager mig, så jeg på det nærmeste kyler en ske, der er nær ved at smadre en kop. Men før jeg ved af det, er alt vasket op. Jeg tørrer et fad, så et krus i et klæde, hvis blødhed beroliger og stilner min vrede. Fordybes godmodigt i det at polere, refleksglimt fortryller med alfer og feer, og glassene ringler, som var de krystal, mens jeg bliver en prins med et finere kald. Alt kommer tilbage i skabe og skuffer. Gespenstet, ja, det er kun sindet, der bluffer. Det husker jeg godt fra min tid som buddhist, og nu som den nøgterne rationalist, der ikke fordobler sin realitet, men finder hver virkning ved kausalitet. Jeg nyder lidt kaffe, belønnet og rolig, og alt er idyll i min solfyldte bolig. Men et eller andet har trang til spilopper på bordet. Den første blandt snavsede kopper. Hvordan blev den brugt? Er den fløjet herhen? Men sanden om ikke, det spøger.